Så nu starter vi en meditation, der hjælper dig med at få temaet helt ind i dine celler. Så sæt dig godt til rette. Og tag nogle dybe vejrtrækninger. Takt dit åndedræt. Iagttag lige, at du er til stede her nu, og alt, hvad der er sket op til nu, og det, der skal ske efterfølgende, det fader bare ud i baggrunden. Det her, det er en heartfulness sitting med såkaldt transmission, der kan tage dig helt ind i en meditativ delta-tilstand. Og med heartfulness meditation er det faktisk ikke nødvendigt at blive guidet undervejs. Faktisk sker det meste under den her meditation i den ordløse tilstand. Og således så siger vi, værsgo at starte meditationen, når vi som præceptorer, som jeg eller træner, stopper med at tale. Din eneste opgave under meditationen er at lede din bevidsthed tilbage til hjertet, hver gang der kommer en tanke. Det er din eneste opgave. Nu tager vi den ultrakort guidance, hvor vi skaber kontakt med iagttageren gennem åndedrættet og kroppen. Og når jeg så siger, værsgo at starte meditationen, så lader du dig falde ind i hjertet i fuld tillid til processen. Når vi så er færdige, så siger jeg, det var alt. Godt. Så prøv bare lige at følge dit åndedræt, som det er helt naturligt lige nu. Bare lige mærk det gå ind i kroppen. Følg det ind. Og giv slip på en udånding og følg vejrtrækningen ud af kroppen. Mærk sædet under dig. Mærk dine fødder. Din bagdel imod underlaget. Kontakt lige jorden under dig og mærk, at der er noget, der støtter dig stabilt herunder. Og antag, at jorden, moder jord, sender en kærlig varme og energi op til dig, der nu går igennem hele din krop, uden du behøver at gøre noget. Mærk dine fodsåler og dine tæer. Snurrende fornemmelse. Summende fornemmelse, som når en arm har sovet. Måske bare en lille vibrerende energi. Træk vejret ind i kroppen igen og mærk, hvordan måske dit bryst, måske helt ned i maven, udvider det sig. Udvider åndedrættet, din krop lige her. Hvis du har brug for det på en udånding, må du gerne sætte lyd på. Og igennem den lyd slipper du lige, hvad der måtte hindre dig i at komme endnu længere ind i din krop. Mærk begge fødder og ben. Mærk igen dit sæde. Nederste del af ryggen. Midten af ryggen. Og den øverste del af ryggen. Følg igen åndedrættet ind i din mave og dit bryst. Og ud igen, der slipper du bare. Mærk din mave. Og træk vejret ind i maven. Gennem næsen. Ud igennem munden. Giv plads. Og ind i maven igen. Giv plads til maven udvider, så der må gerne være der alle de følelser, der ligger dernede. Mærk din brystkasse. Dine skuldre, der sænkes. Overarme, albuer og underarme. Dine håndflader. Fingrene. Halsen. Nakken. Mærk dit ansigt. Området omkring ørerne. Toppen af hovedet.
baghovedet. Mærk igen toppen af hovedet. Og se om du kan fornemme et punkt over dit hoved, bare så godt du kan. Et punkt, der sender lys ned. Det antager du igennem dit hoved. Se om du kan mærke hele din krop på en gang. Arme, hænder, fødder, ben, mave, ryg og hoved. Scan lige kort din krop for, om der er en spænding et bestemt sted. Mærk den. Vær til stede i den. Husk, at hvis du får tanker undervejs, vender du bare tilbage til hjertet. Alt, hvad der sker for dig, er præcis, som det skal være. Så hvis du får en tanke om, at du gør det forkert, eller nej, jeg kan bare ikke stoppe mine tanker i aften, så er det fuldstændig den tanke, du skal have. Og den er præcis, som den skal være. Der findes ikke en forkert tanke under den her meditation. Det eneste, du skal gøre, er at vende tilbage til lyset i hjertet. Antag nu, at der er et varmt og dragende lys inde i dit hjerte, der kalder dig ind, drager dig længere og længere ind i dit hjerte. Og nu lader du dig falde ind i lyset i hjertet. Værsgo at starte meditationen.
Du begynder lige så stille at indstille dig på, at det var ikke så længe, så åbner du øjnene igen. Prøv at bevare kontakten til det indre rum, til din følsomhed. Til hjertet, til din essens og din iagttager. Jeg er taknemmelig for, at du har givet dig selv det her rum. Vi kommer lige til kort at sige et par ting, før vi slutter af. Det kan være, når vi er færdige med at snakke, at du har brug for at sidde lidt længere, eller meditationen virker. Jeg vil blot lige tilføje her, at husk, at den største fejl, du kan begå, er at tro, at dit problem kan bremses ved, at du tvinger dig selv til at stoppe din uhensigtsmæssige adfærd. Altså det der med at bare bide noget i dig. Så du bare kan stoppe, du kan bare lade være med at servicere andre. Det er en fejl at tro, at når trangen til at servicere, den dukker op, så skal du blot udføre hjælp til selvhjælp overfor vedkommende. Problemet er, at så vil de følelser, I begge står med, stadig ikke få plads. Og vi kalder det at lave et spiritual bypass, hvor du i virkeligheden går udenom modningsprocessen og ikke vil udvikle dit talent. Så prøv at se, om du kan have fokus på, hvordan du bevidst indfører omsorg i din daglige praksis. Ja. I morgen, når du vågner, så prøv bevidst at vælge, hvornår du vil bringe omsorgen i spil. Prøv at vælge måske at lave et lille omsorgsritual for morgenstunden. Omsorg for det, der lever i dig.